Jeg hedder Michael, og jeg underviser på kurset Outlook, Organisering og Effektiv Brug. Jeg kunne godt tænke mig at fortælle dig omkring, hvad kurset går ud på, og hvad vi kommer igennem i løbet af den dag, som kurset det varer. Kurset det er til dig, der allerede anvender Outlook og har gjort det måske en årrække, har selv tilegnet dig nogle færdigheder i programmet. Så jeg forventer, at du godt kan finde ud af at sende mail og lave en aftale og bruge de grundlæggende værktøjer, der er i programmet. Temaet for kurset det er organisering, få styr på tingene, de gode arbejdsvaner. Hvordan kan man strukturere sin postkasse på en smartere måde, på en mere optimal måde? Hvordan kan man holde styr på sine opgaver? Og hvad skal der til, så man kan gå hjem hver dag fra en tom indbakke? Det lyder måske lidt for godt til at være sandt, men det kræver bare, at man er villig til at ændre en lille smule på ens vaner og den daglige rutine, man har i Outlook. Kurset det er også lidt specielt i forhold til for eksempel et Excel-kursus. I Excel der er 2 plus 2, det er 4. Det er ligesom, der er en metode, der er et resultat, hvor når man snakker personlig effektivitet og de gode arbejdsvaner, så er det jo meget personligt. Og det vil sige, det der virker for en, virker måske ikke for en anden. Så det handler om at finde nogle rutiner, nogle arbejdsmetoder, som passer til ens eget behov og temperament. Det kommer også an på, hvad for et arbejde man har, om man er konsulent eller administrativ, eller man er supporter. Så det handler meget om retningslinjer og inspiration. For eksempel, så vil jeg normalt anbefale, at man skal ikke læse mail, hver gang der tækker en mail ind. Fordi hvis man gør det, så bliver man forstyrret i sine tanker, i sit flow, sit arbejdsflow, og det kan gøre, at man mister en masse tid i sidste ende. Men det er klart, hvis man har et job, hvor man er for eksempel supporter, hvor man lever af at servicere brugere eller kunder og skal svare hurtigt, så er det selvfølgelig en anden sag. Så udover at jeg vil komme med nogle retningslinjer og inspiration til de gode arbejdsvaner i Outlook, så skal vi også kigge lidt på opgaver i Outlook. Outlook består af forskellige områder. Der er jo både mailsystem og kalender, og så har man netop også opgaver. Opgaver, det er lidt, jeg oplever ret tit brugere, der hver morgen tager et stykke papir og en blyant, så skriver de deres ting ned, de skal gøre i løbet af dagen. Og så, når man så har lavet nogle af tingene, så streger man ting ned på papiret, og der kommer måske også nogle nye opgaver på, man skriver på. Og så i løbet af dagen, så bliver den her seddel, den bliver så grim at kigge på, og så krøller man den sammen, og så tager man et nyt stykke papir, og så renskriver man lige opgaven en gang til. Og det sker igen næste dag og næste dag. Selvom jeg elsker et stykke papir og en blyant, så er der bare nogle fordele ved at have opgaverne inde i Outlook. Det er nemmere at vedligeholde, det er nemmere at redigere, det er nemmere at prioritere og kategorisere de her opgaver. Jeg møder også ofte nogen på mine kurser, der har prøvet at arbejde med opgaver i Outlook, men alligevel ikke rigtig kommet godt i gang med det her, har droppet det igen. Og det er mange gange, fordi man lige mangler de sidste brikker i det her puslespil, før det giver rigtig god mening at bruge opgaverne. Og det er det, jeg skal vise dig, hvordan du lige får de sidste brikker på plads, så opgaver er en genial sted at arbejde. Vi skal også kigge på nogle værktøjer til at organisere os og få en bedre struktur i postkassen. Det er jo sådan noget som for eksempel mapper, som du allerede kender sikkert. Ikke så meget, hvordan vi laver en mappe, men mere omkring, hvordan vi skal strukturere vores mapper. Min erfaring det er nogle gange, at man har alt for mange mapper. Og hvis man får for mange mapper, så mister man også lidt overblik over det her. Så der skal vi snakke en mappesnak omkring, hvor mange mapper skal vi have. Vi skal også snakke lidt omkring favoritmapper og søgemapper. Vi skal også snakke om nogle værktøjer til, der kan automatisere vores dagligdag. Og der kan vi ikke komme udenom regler i Outlook. Regler, der kan vi sætte nogle regler op, som Outlook automatisk håndterer vores mails. Det kan fx hver gang der kommer en nyhedsmail fra et givet sted, så ryger den automatisk ned i en mappe, der hedder nyhedsbrev, eller hver gang der kommer et eller andet status-update, jamen så ryger den ned i projektmappen, eller hvad det nu skulle være. Og så kommer vi ikke udenom hurtigtrin. Hurtigtrin i min verden, det er det aller vigtigste emne, fordi det er netop det emne, hvor man kan automatisere sine daglige rutiner, og virkelig spare mange klik og spare meget tid i sidste ende. Så det skal vi have styr på. Vi har også typisk mange mails liggende forskellige steder i mapper, undermapper og arkiver, så søgeværktøjerne er jo også et vigtigt emne. Det har det jo altid været.
Så der skal vi kigge lidt på, hvilke søgeværktøjer har vi tilgængelige, hvilke muligheder har vi med at søge, og også det der med, hvor søger vi egentlig henne i Outlook, hvor specifikt kan vi søge, eller hvor bredt kan vi søge. Outlook handler jo også meget om at indstille og tilpasse vores Outlook til vores behov. Så vi skal også kigge lidt på det, der hedder visninger og indstillinger. Hvordan får vi tilpasset brugerfladen, så vi ser lige præcis de informationer, som vi har brug for. Og alt det, vi ikke har brug for, at dem får vi ligesom forfjernet fra brugerfladen. Udbyttet med det her kursus, det kan være flere ting. Udover at man selvfølgelig kommer til at arbejde bedre eller mere effektivt i Outlook, så vil man også helt klart komme til at spare noget tid i dagligdagen. Der skal ikke særlig meget til, før man sparer 10 minutter, eller 20 minutter, eller måske helt op til en halv time. 10 minutter spare om dagen, det svarer til en arbejdsuge om året. Jeg kan ikke love dig, at du får en ekstra uges ferie, men hvad du vil bruge de 10 minutter til hver dag, det er jo op til dig selv. Men det kunne være, i stedet for at man stresser ud af døren sådan 2 minutter efter lukketid, og man skal hjem og hente børnene, eller hjem og handle, eller hvad man nu skal til idræt. Og så på vejen, så kommer man lige i tanke om, at man havde glemt noget. Og så tager man jo det med hjem, og så fylder det, i stedet for at man ligesom kan holde fri og være til stede over for sin familie. Så i stedet for, hvis man nu sparer de 10 minutter, så kan man måske rydde sit skrivebord 10 minutter før lukketid. Og så har man en god mavefornemmelse. Endda hvis man har overskud til det, så kan man måske lige kigge på, hvad har jeg i morgen? Og allerede lige lægge en plan for, hvad skal der ske i morgen? Så for mig handler det her med effektiv organisering, det handler også meget om de gode arbejdsvaner, den gode mavefornemmelse. Jeg har undervist i over 20 år i Outlook og Office Parken. Jeg tager ret ofte ud hos virksomheder og underviser deres medarbejdere i, hvordan de kan bruge programmerne på en smartere og mere effektiv måde. Jeg har også oplevet gennem de mange år som underviser, at mængden af digital kommunikation er vokset. Mængden af mails er vokset. Og det, der mange gange sker, det er, at vi får flere og flere mails, at vores indbakse vokser, og nogle gange så vokser den over hovedet, så vi mister overblikket. Og en af de største årsager til stress, det er jo faktisk, at vi mister vores overblik. Så derfor kan man gøre sig selv en god tjeneste ved at have lidt fokus på at skabe nogle gode arbejdsvaner i Outlook. Rent praktisk, der skal du have en computer med din egen Outlook med. Fordelen ved det er, at nogle af de ting, der bliver gennemgået undervejs på kurset, har du mulighed for ligesom at prøve af rent praktisk og få hands-on på tingene. En anden fordel det er, at nogle af de gode vaner, den gode struktur, har du måske mulighed for allerede at få etableret, eller i hvert fald komme i gang med det. Så når du kommer hjem fra kurset, så er du allerede kommet godt i gang med nogle gode vaner, og så er det i bund og grund bare at fortsætte. I forbindelse med kurset, der får du også udleveret et kursusmateriale i PDF. Kursusmateriale, det er lavet på en overskuelig og en visuel og en pædagogisk måde. Kursusmateriale, det er primært tiltænkt som et opslagsværk til, når du kommer hjem igen. Så alt det, der bliver gennemgået på kurset, der har du altså et materiale, du kan stå op i en uge efter, en måned efter, et halvt år efter. Det er ikke sikkert, at man kan huske alting på kurset, og så har du altså mulighed for at finde hjælp i det her kursusmateriale. Det var lidt omkring, hvad kurset Outlook Organisering og Effektiv Brug går ud på. Hvis du har spørgsmål, er du velkommen til at ringe eller skrive til mig. Og ellers så håber jeg at se dig og din kollega på et af de her Outlook-kurser, hvor jeg kan lære dig nogle gode, smarte værktøjer, hvor jeg kan give dig noget inspiration, nogle retningslinjer til, at du fremadrettet kan komme til at arbejde mere struktureret, mere organiseret i Outlook, og selvfølgelig også kunne gå hjem hver dag fra en tom indbakke. Vi ses!